Det unikke Cornet Cover Solutions tildækningssystem udspringer af erhvervsaktiviteterne i virksomheden Cornet Beton. Cornet Beton blev startet i 2001 af Henrik Cornet. I dag holder de to virksomheder, Cornet Cover Solutions og Cornet Beton, til i to store bygninger i Eidenhardt i Balks industriområde, hvor betonelementerne fremstilles. Cornet Beton leverer primært produkter til landbruget. Cornet Beton fremstiller og leverer betonelementer til alt fra fodertrug og staldbygninger til plansiloer. I dag kan man dårligt forestille sig et landbrugsområde uden en af Cornet Betons unikke plansiloer. Det er kombinationen af en særlig stålkonstruktion og silovægge, som Cornet Beton selv fremstiller, der gør plansiloerne helt unikke. Den beton, vi fremstiller, lever op til de skrappeste miljøkrav i eksponeringsklasse XA3. Betonelementerne kan derfor bruges i stærkt aggressive miljøer. Elementerne er desuden forstærket med en særlig stålkonstruktion, således at de kan holde til en høj belastning. Henrik Cornet har udviklet et nyt tildækningssystem på baggrund af erfaringerne og ekspertisen fra Cornet Beton. Ensilagens kvalitet afhænger i høj grad af, hvordan den tildækkes. Tildækningssystemet består af en speciel Cornet Cover Solutions dug og en tildækningsmaskine. Dugen er lavet af et meget slidstærkt og syre- og gødningsresistent materiale. Dugen er udviklet, så den både højner ensilagens kvalitet og gør det nemmere for landmanden at håndtere ensilagen. Dugen kan trækkes tæt hen over ensilagen. Oven på dugen ligger en række vandslanger, som fyldes med vand. Vandslangerne sikrer, at der ikke kommer luft ind mellem plastdugen og ensilagen. Det er hurtigt og enkelt at dække ensilagen til med Cornet Cover Solutions tildækningssystem. Plastdugen rulles ud ved hjælp af hydraulikken på din læssemaskine. Når dugen er rullet ud, kobler du vandslangerne på påfyldnings- og overløbssystemet. Dette gør det også sikkert at rulle dugen sammen igen. Det er let at fylde vandslangerne. I en 40 meter lang og 10 meter bred silo fyldes vandslangerne på ca. 40 minutter. Det eneste du selv skal gøre, er at holde øje med, at det hele kører, som det skal. Dugen giver også mange fordele, hvis du vil ensilere flere slæt oven på hinanden. Såvel åbning som tæt tildækning af det næste slæt kan gøres langt hurtigere end før. Ensilagen kommer hverken i kontakt med vand eller luft, heller ikke når du har foretaget det første slæt. Du sparer værdifuld arbejdstid på ikke selv at skulle slæbe dæk og vandslanger. Du behøver ikke længere lade tanken om hårdt fysisk arbejde afskrække dig fra at ensilere flere slæt oven på hinanden. Når du skal fodre, placerer du maskinen over plansilo. Hver gang du skal fodre, slutter du maskinen til din læssemaskine eller traktor. Dugen rulles mere eller mindre af i forhold til, hvor meget ensilage du skal bruge. Dette tager kun nogle få minutter. Med Cornet Cover Solutions tildækningssystem får du både højere kvalitet og større effektivitet. Du er velkommen til at kontakte os for at få yderligere information eller et uforpligtende tilbud.